jubelsceneudvalget. Den er jo klar. Der er et par stykker, vi har... Ja tak. Ja tak. Jeg vidste, du kom på banen der var et spørgsmål til Og... Grass er på der også. Hvad? Fisker. Lis Sørensen eller Diskusnaveren, det er så Christian. Er der nogen, der noterer det her? Trash, det er så... Jannik, White Trash i Gjern. Laban, det er så Ranghøj. Skal han med, hvem der er med? Er der flere, der skal med på det her udvalg? Som hedder jubelsceneudvalget. I mødes 2 gange om ugen og spiser ingenting. Otello lavkage. Otello. Hvad med Martin Kiel, altså? Du har ikke ordstyr med? Jo, men altså... Hvad hedder det? Jeg synes bare, at Jeg vil bare gerne sige nu, at nu er det sådan set mig, der styrer det. Og Fisker, vil du være med på et udvalg, eller? Jeg vil bare sige, at jeg synes, du er pisse sjov. Ja, du er så sjov. Men... Hvad hedder det? Fisker, du er sjov. Men Carsten Berg, kan vi ikke for referatets skyld, kan du så ikke være sjov halvdelen af tiden, sådan anden halvdelen af tiden skriver du nogle navne op, som er til at forstå for os dødelige. Sådan at... jeg har fortalt lidt, hvad det er. Jeg har specificeret den. Vi stemmer for. Hvem er Laban? Vi synes det efter. Ja, men har referatet noteret de rigtige navne? Tjelle. Jeg tilføjer det til kontaktlisten, så alle fremover forstår det. Yes. Sådan. Og Steffi. Jeg vil bare godt spørge, om der er ligesom at jeg fik gennemtrumfet på bombastisk vis var minimumsgram, som der så sådan... Ja, det gjorde vi. Om der så er en maksimumsgrænse. For ellers så mener jeg, at Blondens forslag er nemt at kaste i Ramsbæk bare melde sig på et udvalg, hvor der er 26 forhold. Så må det være sådan. Jævnfør. Kramfald. Og jeg må ikke have færdigt nu. Som tavlestyrelse vælger jeg en formand, der er ansvar for, hvad der foregår. Jeg vil sige, Viking er formand. Tjelle er formand. Han er Omvendt. Super. Nu bestemmer jeg. Tjelle er ikke formand, så bliver det blond. Jeg tror sgu da, jeg var blevet blond og intellekt, den der lige herinde. Men hvilket mandat? Er jeg så formand for High Risk? Du kan ikke tælle som formand for noget som helst, du var det gennemført. Jeg forestiller bare lige, der var et lavbrug sidst. Jævnfør Martin Kiels beretning om, at hvis man er 7, så udretter man ikke sådan rigtig noget af 7 alligevel. Det var ikke det, han sagde. Han sagde bare, at selvom der er 7, så kan det godt være, at der kun er en, der udretter det hele. Jeg tror, at alle forstår pointen i, at 7 ikke arbejder lige effektivt. Der er ikke 7 nogen grupper i langs, hvis der er nogen, der bare ikke melder sig ind. Håkon forstod det åbenlyst. Hallo? Og nu er Lars Bjerg sagt. Hvis alle de her 5 Lars Bjerg, det er min personlige hjælp. Hvad med... Hvad hedder hun? Solvej Schmidt? Lars Bjerg, Solvej Schmidt. Ain't got shit on me. Så er det bare sådan, det er. Det er jo ikke sådan, at... Solvej Schmidt. Det må være formandens opgave at få gang i jer. Præcis. Nej. Så er det blot, der har ansvar. Var du lige ved at erklære din ubetingede kærlighed til Solvej Schmidt? Det tvivler jeg på. Det tvivler jeg meget